Hej, i dag skal vi spille Trails of Turkana af Svensson og Østerby. Det er et spil for 1-8 personer, og de siger, det tager et kvarter at spille. Det tager nok lidt længere, alt efter hvor mange personer man er, men det er et relativt hurtigt spil. I spillet er spillerne stiplanlæggere på øgruppen Turkana. Der er 2 øer, man kan spille på. I kan se, der er sådan nogle kort her, man får. Der er den lille ø på den ene side, og på den anden side, der kan man spille på den store ø. Den eneste forskel er, at når man spiller på den lille ø, så spiller man kun 2 runder, og på den store ø, så spiller man 3 runder. Jeg vil tage udgangspunkt her i den lille ø, og så vil jeg tage det her, og så vil jeg lige zoome ind, så I bedre kan se, hvad det er, der foregår på den her ø. Som I kan se her på øen, så er der 10 landsbyer med numre fra 1 til 10 hele vejen rundt om. Måden man får point på er, at man får lavet stier mellem nogle af de her landsbyer, men det er ikke hvilken som helst landsby, man skal forbinde med hinanden. Det er nogle specifikke, men det kommer jeg lige tilbage til. Det får man point for at gøre, men samtidig får man også point for at lade stierne komme forbi nogle af de her spændende seværdigheder, der ligger rundt omkring på øen. I kan se, der er for eksempel en monolit her, og der er en bog hernede. Så hvis man kan få lavet sin sti, så den lige går igennem nogle af de her steder, så får man nogle ekstra point. I kan også se, at øen har noget forskellige landskabstyper. Der er bjerge, der er ørken, der er vand, og så er der skove. Og man kan ikke bare bygge sine stier fuldstændig som ved, men det kigger vi lige på, når vi går i gang med at kigge på spillet. Det allerførste, man skal gøre, inden man går i gang, det er, at vi skal finde ud af, hvilke nogle af de her landsbyer, der gerne vil forbindes med hinanden. Og til det tager man den her stak af kort. Der er en, der kalder sig borgmesteren, det er bare en af spillerne, der tager et af de her kort og vender det. Og det I kan se her, de andre dem lægger man bare til side, det I kan se her, det er, at der er ligesom sådan et rødt felt her, og så er der 10 felter hele vejen rundt, der er ligesom de landsbyer, der er derude. Det borgmesteren gør, det er, så borgmesteren kigger på det første og siger A, og så skriver borgmesteren et A her i felt nummer 1. Og så siger borgmesteren bagefter D, som er den næste herhen, og så skriver man D. Og på den måde får man fyldt alle de her landsbyer ud med et bogstav. Den spiller, der sidder til venstre for borgmesteren, gør noget lidt andet. Det er på samme måde med A, D, C, B, den rækkefølge, man gør det i. Men den, der sidder til venstre, starter over ved nummer 2 og skriver altså et A her i nummer 2 og D i nummer 3. Sådan så alle spillerne ligesom på en måde får forskudt, hvor bogstaverne er på deres kort, så alle får sådan en unik ø, som de skal prøve at forbinde. Når man har fyldt dem alle sammen på hele vejen rundt, det kan være, at alle skal gøre det, så lægger man simpelthen det her kort væk, når man er færdig med det. Kan I se, nu ligger der navne på alle de forskellige landsbyer. Det I så kan se herover, det er, at hvis man i løbet af spillet får forbundet A med A, der er en A her og en A hernede, så får man 14 point. B med B, I kan se, hvor B der, så får man 13. Så kunne det være D for eksempel, D er der, og D er der, der får man 11 point. Så man får de her point for at forbundet, når hele spillet er slut. Nu zoomer jeg lige ud, så vi kan få det fulde overblik. Fordi hvordan får vi overhovedet bygget de her stier? Jo, nu er spillet sådan set klar til at gå i gang. Og borgmesteren starter med at tage 2 af de kort her. Man blander selvfølgelig bunken af kort, men borgmesteren tager de første 2 kort og vender dem om. Og kan I se, der er skov og der er bjerg. Nu skal alle spillerne lave en sti fra bjerg til skov eller skov til bjerg. Så de finder et eller andet sted her på kortet, hvor der er bjerg. For eksempel her kan I se, der er bjerg og der er skov, og tegner en streg efter eget valg, selvfølgelig hvad for en af dem man vil have, imellem de 2 felter, som har bjerg og skov på. Det kunne være, at vi gerne vil lave en her fra D ud mod bjerg. Så tegner man en streg her, og det er så den første. Alle spillere gør det, og man må vælge lige, hvor man kunne sætte her en midt på, hvor jeg har valgt at tage det ud fra en landsby her fra starten. Godt, når alle har gjort det, så lægger man den til side, og nu har jeg jo sådan pædagogisk selvfølgelig taget de 2 andre typer, der er, og taget en vand til en ørken, og det kunne være, hvor kunne vi finde på det? Det kunne være, at vi tænkte, at vi gerne ville lave den hernede, for eksempel sådan der. Der. Godt. Der er de her 4 typer, så er der den her helt specielle type, som er en, der siger, det her det kan være hvad som helst. Hvis man for eksempel fik de her 2 sammen, så hedder det altså ørken til hvad som helst. Det vil sige, det kunne være ørken til ørken, eller ørken til vand, eller hvad man nu havde lyst til. Der er ikke ret mange af dem i bunken af kort. Det gør man så, og det bliver man ved med, indtil man er nået igennem hele stakken, og så er første runde færdig. Man får grundlæggende point på 2 måder. Den ene var den, jeg fortalte med, at hvis man får forbundet D med D, så får man hernede 11 point, når spillet er slut.
Hvis man er den første af spillerne, der får forbundet D med D, så får man også det her bonuskort ude fra siden, som er 6 ekstra point for D, og I kan se for 7 for E, men kun 3 for A. Så får man lidt ekstra bonus, hvis man er lidt hurtig til at gøre det. Men så er der også de her seværdigheder. Hvis man i løbet af spillet får forbundet en af landsbyerne med en af de her seværdigheder. Altså det er ikke nok bare at have en sti derhen. Man skal ligesom forbinde en landsby til den her monolit. Det kunne være, at man satte en streg her. Sådan der. Nu har jeg forbundet den, så sætter jeg en ring rundt om her op omkring monolitten. Og det er 1 point, som jeg får, når den her runde er færdig. Hvis det lykkes mig at lave en sti, det kunne være hernede og herop til monolitten der, så er det monolit nummer 2. Og kan I se, der får jeg 2 point, når runden er færdig, plus at jeg må sætte en ekstra sti et sted. Det kunne være, at jeg ville, nu har jeg ikke lige en, der kunne forbinde noget andet, men så kunne jeg måske lave den her. Så kan I se, nu er jeg allerede ved at begynde at få en god sti her ned imod D. Ej, nu var det godt nok A, men ned imod D, så jeg kan komme ned og få forbundet den. Det, der er lidt af fiffet her, det er, at når man er kommet igennem hele stakken, så er første runde færdig. Og det, der sker, det er, at når første runde er færdig, så scorer man point for det, der er heroppe i det orange felt. Så alle de seværdigheder, man har fået forbundet med en landsby i første runde, får man point for i første runde. Og når anden runde er færdig, og man gør det hele op, så får man point for alt det, man har forbundet herop en gang til. Så det kan man kan sådan set sige, at alle dem, man får forbundet i første runde, de tæller dobbelt point, fordi de tæller både efter første og anden runde. Når man så har fået gjort det helt færdigt, man har kørt 2 runder, og der kører man jo den her bunke kort igennem 2 gange, så tæller man også op, hvad for nogle af de her landsbyer har man fået forbundet. Det giver man også nogle point for. Så ser man, hvor mange af de her bonuskort har man fået. Så gør man også det op, og til sidst så tæller man det hele sammen, og den, der har fået flest point, har vundet spillet. Nu vil jeg lige stille op, og så vil jeg spille et hurtigt spil, Trails of Turkana, så I kan se, hvordan det fungerer, når det kører. Så kan I også se til sidst, hvordan man tæller pointene op. Det kan godt være, at jeg lige speeder op undervejs. Der er en speciel regel, når man spiller det en person, og det er, at mellem første og anden runde skal man fjerne nogle af dem der. Så det gør jeg selvfølgelig lige, når jeg spiller det her solo, for at vise jer det. Og så er der en anden ting, det er, at hvis man er mere, 5 eller flere spillere, så er der faktisk 2 af de her kort. Så er der også et, der hedder at blive nummer 2, så får man lidt færre point. Jeg kan lige prøve at finde en af dem. Det kunne være den her, det var så lige A'eren. Så kan I se her, hvis man bliver nummer 1, så får man 3 point. Hvis man bliver nummer 2, så får man kun 2 point, og det er der selvfølgelig til dem alle sammen. Det er, hvis man er 5 eller flere på spillere, fordi så kan det også være en fordel at blive nummer 2 i spillet. Godt, men jeg prøver lige at stille op og gøre klar, og så spiller vi lige en runde, og så ser vi, hvordan det ser ud. Godt, lad os komme i gang. Så det første, jeg lige bemærker, det er, at E og E, de ligger ret tæt på hinanden i det her kort. Ikke? Så der kunne måske være en idé at prøve at få forbundet dem, og E er også den, der giver flest point. Lad os se engang, er der nogle andre. A har langt, B har langt, C har langt, og D er også okay. Men det går, at jeg prøver at satse lidt på den her E'er først. Man skal passe på, at man ikke låser sig for meget på det. Og der kan det måske være meget godt at komme forbi nogle af de der, og hvor den anden af dem, den er dernede. Jeg prøver en gang. Vi starter bare. Vi tager ørken og vand. Lad os se engang. Er der et eller andet på den her tur, der er ørken og vand, der er her, så sætter jeg den. Den skal vi jo igennem alligevel, så lad os sætte den sådan der. Håber, den er tydelig nok. Så lægger vi dem til side. Der, så tager vi de næste. Der, jeg lægger det her væk. Det bliver ikke så vigtigt nu. Sådan, det er bare skrald her. Ej, skov. Det er altid lidt træls med de der, hvor man skal igennem 2. Men måske kunne vi, hvis vi går den her vej rundt, så kunne vi godt sætte den her. Så kan vi se. Sådan der. Så tager vi de næste. Bjerg. Det er jo også en dum en. Jamen se, det ved man jo ikke helt, hvad man skulle gøre. Se, det er jo typisk det, der sker i det her spil. Ikke? Hvad gør vi nu? Vi kunne godt gå den her vej. Men måske skulle man bare... Ved du hvad, jeg tror, jeg sætter hernede, fordi at på et eller andet tidspunkt vil vi gerne bevæge os herover af os. Sådan, væk med den. Vi vil gerne snart have noget godt. Den var faktisk meget god, ikke? Se, det er skov og ørken. Lad os se engang. Det vil sige, så kunne vi godt forbinde det. Det tror jeg faktisk, vi gør der. Men se, vi vil også gerne snart have fat i nogle af de der bonussteder, fordi de giver... den er god, den der. Det er ørken og hvad som helst. Og så har man jo tit lyst til at tage nogle af dem, der er lidt svære at få fat i. I kan se heroppe, der er mange ørkener og skove, men der er færre vand og sådan noget. Men vi kan ikke forbinde her. Skulle det være, er det næsten for billigt at lave den her? Jeg tror, vi tager bare før den her op her. Så nu har vi forbundet
landsby E op her, og vi har den rundt der, men altså bjerg og vand er jo sjældent. Vi prøver at se, det kan være, vi er heldige. Vand. Yes. Se, så forbinder vi den her der. Sådan, kan I se, nu begynder vi allerede at have til E, så skal vi bare have en skov og bjerg. Det er sjældent, man får det, man virkelig har lyst til. Så, nu begynder vi at tænke os lidt i en anden retning. Ørken til skov. Lad os se en gang. Det kunne godt være, at vi skulle begynde at kigge på at komme ind og få nogle af de her. De er ret gode at få. Lad os se. Har vi noget hernede? Det kunne være bogen. Bogen er lidt langt væk her. Har vi noget andet her? Der er noget C. Det er også lidt langt. Så skulle vi prøve at gå i retning af noget C. Prøv at se, hvis vi kunne få forbundet C her, og så få forbundet C her. Man må gerne genbruge stierne. Så hvis vi nu tegner den her ud her, lad os sige det, så kan det være, at vi også kan komme hen til bogen og komme hen til den bog. Det kunne være meget godt. Det er rigtig, rigtig godt at få to af dem. Ej, det er tidligt, de kommer, de der. Lad os se engang. Vand og den her. Ja, skulle vi? Det er lidt våget at gå efter den, men det kunne man faktisk godt. Vand er det allermest sjældne, så hvis vi sætter sådan en... Ja, måske vil vi hellere bare udenom. Men det er også billigt. Jeg tror, vi sætter den her. Vand og skov. Ja, vi laver den her. Sådan der. Den giver også flere point, den der nemlig. Sådan der. Sådan der. Så kom lige præcis noget, vi ikke rigtig havde brug for. Det kan godt være, at jeg går glip af et eller andet, når vi sidder her og spiller. Lad os se en gang. Jo, se, nu gør jeg det. Nu laver jeg en lille fif hernede. Der har vi den der. Den er ret tilgængelig. Så hvis vi nu laver sådan en her, og så håber vi, at vi på et tidspunkt får en vand og vand. Det bliver nok ikke lige med det samme. Så satser vi lidt på den og den. Skov og ørken. Skov og ørken. Nej, det var ikke den. Nej, vi mangler stadigvæk. Skov og ørken. Vi har ikke rigtig noget, vi rigtig ved. Så skulle det være her måske. Jo, det kunne vi måske godt. Lad os tage den. Skov og ørken der. Sådan der. Så nu begynder det snart at være slut på turen her. Så vi vil gerne snart have noget af det, der giver guf. Der var den. Sådan der. Se nu der. Så fik vi den der. Se, nu har vi så lavet E, så det vil sige, at vi sætter sådan en ring rundt om den. Det er jo fint. Og derfor så tager vi den her. Så får vi 7 point hernede. Super godt. Men samtidig så har vi også ramt den her pelikan, så det giver 2 point, når runden er slut. Det var meget godt. Se nu, der er lige alle dem her, lægger dem til side. Nu kan I se, der er ikke så mange runder tilbage. Der er 2 runder tilbage. Vi kan ikke nå hen til den der. Nå, vi prøver at se, om vi kunne få... Det er jo rigtig godt, hvis vi kunne få fat i nogle af de andre. Er der nogen, der er tæt på skov? Skov? Nej. Er der den dernede? Den er også lidt svær, ikke også? Er det mig, der overser noget? Er der overhovedet noget i nærheden af der, hvor vi bygger? Der kunne være godt. Nej, så skulle vi... vi har pelikanen. Hvis vi nu var lidt friske og satte den hernede, så kunne det være, at vi var heldige. Men altså held, det er jo ikke en strategi. Eller det er det nok lidt i det her spil. Så bjerg. Yes. Se, nu skal I bare se. Den er fed. Nu sætter vi den her der. Hov, så fik vi kørt pelikanen sammen med en by. Så nu får vi 3 point, og så kan vi lave en sti lige, hvor vi vil. Så der havde det jo været rart, hvis vi lige... se her for eksempel. Vi kan sætte den op der på den der. Jeg var egentlig i gang med at prøve at få det her forbundet, men I kan se, der mangler både en her og en her. Så det er der ikke så meget ved. Vi kan også lave bogen. Det er jo selvfølgelig lidt i retning af det, vi gerne vil. Men bogen giver kun 2 point, mens katten giver 3. Jeg tror, vi bare tager den her, fordi... Nej. Sorry. Det skal jo være, mellem de to der. Undskyld, det er jeg ved at kigge på den der ekstra. Hvad gør vi? Vi tager... Jeg tror, vi tager bogen, for det er den vej, vi skal, ikke? Jo, det er det, vi gør. Vi tager bogen her, og det giver så 2 point. Sådan der. Godt, nu er første runde færdig. Der, vi lægger den til side, og så tæller vi pointene op. Og der er 4, og der er 3, det vil sige 7 point. Så skriver vi simpelthen bare lige 7 her. Når det her nu er et solospil, så skal vi tage dem her, blande dem og trække nogle af dem. Og man skal bare tage 2 af dem og lægge dem op, og så er de andre ude. Det er faktisk sådan, at når man spiller solo, så skal man bruge, 2 af kortene, altså ikke dem, der står 1 på. Så det er lidt snyd, det jeg laver her, men nu fortsætter vi bare. Se, A og B er nu kun interessant, og det er jo ikke dem, vi gider forbinde. Det er typisk det der. Sådan er det altid med solo. Godt. Vi blander her, og så lægger vi lige dem der til side der, og så
Er vi klar til sidste omgang? Godt. Sådan og sådan. Lad os lige se en gang. De er altid lidt trælse der i starten, fordi det er sådan lidt for... Se, hvad er det, vi vil? Vi har fået forbundet E. Det var godt nok. Vi er ved at lave noget D heroppe af, og noget C lugter også af noget, vi gerne vil snart. Ja. Og så har vi en bog der og en bog C. Hvis vi nu... Jeg ved, det er lidt spild, men vi kunne forbinde E med bogen her. Lad os gøre det. Vi forbinder simpelthen E med bogen her. Sådan der. Det er lidt spild at bruge den på det. Men nu har vi gjort det. Så forbinder vi bogen, og det giver os de der to point til sidst. Og vi må lave en vilkårlig en mere. Så et spørgsmål, om vi skal lave en... Altså, jeg er meget fristet til at lave den der, men jeg tror, der kommer nok en skov på et tidspunkt. Det er mere der, om der kommer en vand, fordi vi skal jo ud af det der. Vi skal ud af det her. Jeg tror måske, jeg laver den her. Sådan der. Fordi så har vi flere muligheder for at komme derind. Vi ser engang. Godt. Der kom noget ørken og noget skov. Og så kan vi jo med det samme. Hvad er det, vi er i gang i? Er det C eller D? D er deroppe, så det er C. Så vi tager den her op. Sådan der. Kan I se nu, er D faktisk forbundet deroppe? Hov, jeg glemte at sætte ring om den. Nej, det er først nu, det sker. Sorry. Sådan der. Kan I se, nu begynder vi at få D. Jeg sagde ikke lige, det var C, vi skulle forbinde. Nå. Ja. Så sletter vi lige den her. Det kan man godt gøre sådan. Så tager det. Puha. Ikke så godt. Sådan der. C til den. Det er godt. Den er der. Og I kan se, vi er lige ved. Vi skal have en masse lækkert skov her. Så skal det nok lykkes os at få C forbundet. Lad os bruge en gang. Bjerg og skov. Bjerg og skov. Hvad vil vi bruge det til? Bjerg og skov. Har vi et eller andet? Hvor er den anden af dem? Det er dernede. Nej, det dur ikke. Så har vi den der. Bjerg og skov. Nej, det er heller ikke rigtigt. Hvor kunne man... se, det er jo tit det, man ender med det her spil. Nå, så skulle det være, fordi vi begyndte at køre heroppe af, og ligesom fik, lad os bare gøre det, så kan det være, at vi får D'eren med alligevel. Sådan. Det er typisk det, der sker for mig. Jeg våger at gøre for meget. Der, vand og vand. Selvfølgelig vand og vand. Yes, det er vel ikke rigtigt noget, vi kan bruge til. Hernede du. Halløjsa. Perfekt. Så får vi den. Det var 5 point og en sti efter eget valg. Og spørgsmålet er, skulle vi, hvis vi forbinder her, så har vi fået C hele vejen. Det kunne være, ja, lad os gøre det. Ja, ellers så, jeg har det sådan lidt, nu er jeg jo kommet til at lave den der. Ja, en stige. Nej, jeg laver den her, sådan der nede. Der, godt. Nu er vi forbundet her, så skal vi hernede. Hvorfor er det egentlig, jeg gjorde det? Nå, det gjorde jeg bare. Vi tager det næste. Vilkårligt med vand. Det er da utroligt med det vand der. Hvad gør vi så? Skulle vi prøve? Vi kan jo godt komme ned, så har vi ligesom flere muligheder. Jeg synes, det virker lidt dumt. Vand med noget vilkårligt. Er der et eller andet himmelråbende, man lige kunne gøre? Ikke rigtigt, vel? Det er tit det, der sker med det her, synes jeg. Men nu tager vi bare, vi fører den her nedad for ligesom at give en ekstra mulighed. Så tager vi ørken og skov. Så forbinder vi den her her. Nu gælder den her. Sådan der. Det var ikke dumt, vel? Nej, det var det måske. Vi kører videre. Ørken og bjerg. Ørken og bjerg. Det kunne være heroppe. Se, nu kan det være, at vi får... Kan I se, nu kører D faktisk her. Sådan der. Så skal vi bare have skov og ørken. Skov og ørken. Ja, så bliver det selvfølgelig skov og bjerg. Hvor har vi? Har vi noget godt? Har vi noget godt? Men så kigger man lige, er der også en eller anden... Se, den der kører der. Den... Vil vi have den der? Nej. Vi satser på, at der kommer på et eller andet tidspunkt, kommer en forbindelse der. Det er jo sådan noget tit, der går galt. Så er der skov hernede. Det er alt sammen skov. Vi har mere brug for skov. Ja, det er mange skovting her, ikke? Hvad kunne vi gøre? Se, nu går jeg lidt paralyse her. Er der overhovedet noget godt? Nej, ved I hvad? Nu laver jeg bare... Hvor var det, jeg ville? Der. Nu laver jeg den her. Det er også en dobbeltbookning, fordi så kan man måske være heldig, at noget andet kan redde den der. Det var faktisk lige det, der skete. Se, så kan vi lave den her. Yes, kan I se? D. Så får vi D.
at ringe op den. Der var ingen bonus på den. Og havde jeg i mellemtiden, nej, vi har ikke fået se nu. Vi skal altså have den se på plads. Kom så og se. Se, det kan godt være, at jeg undervurderer, hvor meget man faktisk skal bruge for at forsøge at få de der dobler. Jeg synes i hvert fald, den her, den er oplagt. Den tager vi bare der. Så får vi der. Så kom nu. Jeg bruger en masse skov. Nå. Det ser ikke ud til, det noget, vi får. Skulle man prøve at lave den, for ligesom at koble den på den vej, fordi den er en svær vej at få på her. Det tror jeg faktisk er det, jeg vil gøre. Så jeg laver den her, og så håber vi på en skov og bjerg. Skov og bjerg. Nej. Så skulle det være... Okay, vi laver lige et gamble. Hvor mange af dem har vi? To. Vi har det. Den der lille kat der. Se, nej, den er ikke ved skov. Så skulle det være monolitten, vi prøvede at sætte på. Altså, den giver jo point, så vi kan lige så godt gøre det. Der. Så får vi et point der. Og så gør vi det sådan potentielt, at vi måske kunne få ørken og skov. Ørken og skov. Se, det, jeg vil jo gerne ramme for eksempel den dernede, eller et eller andet, ikke? Fordi så kunne jeg få en gratis, og så kan jeg sætte den der. Fordi, ej, det er den sidste, der se. Jeg har jo sovet i timen, så det er den sidste, jeg sætter. Nå, jamen så er det jo bare at finde ud af, hvor er det absolut bedst at sætte den her. Ingen steder, vel? Nej, der er ikke rigtig noget. Jeg tror vel sådan set, vi er ved at være færdige. Der er ingen af de her, den der, nej. Det kan jeg faktisk ikke betale at sætte den nogen steder, men man skal vel egentlig sætte den et eller andet sted. Så jeg sætter den bare. Kan I se noget? Jeg kan ikke se noget. Jeg sætter den bare her. Sådan der. Godt. Så er spillet slut. Den her, det var i virkeligheden kun, fordi jeg spillede solo, så var det i virkeligheden kun 5 point. Så jeg får 5 point. Her, det må vi heller lige om. Og lad os så prøve at zoome ind og se, hvor mange... glemte jeg faktisk. Nej, vi fik aldrig sat den på. Jeg zoomer ind, og så ser vi, hvor mange point jeg fik. Godt. Lad os prøve at se. Man starter herop. Der er 1, 3, 5... Plus 5, det er 10. Plus 3, det er 13. Og det der, det er så 9. Det vil sige 22. Det fik man der. 22. Så tæller vi de her blå sammen. Der fik jeg kun D, ikke? Og C fik jeg ikke, men E fik jeg. Så jeg fik... Ej, det er jo de dårligste at få. Jeg fik 21. Og så havde jeg min bonus på 5, som jeg lige fik justeret der. Og så tæller man sammen. 26, 28, 48. 40, 53, det tror jeg, det er det ringeste, jeg nogensinde har fået. Men det kan man jo altid bare sige. Godt. Og det er sådan, man spiller Trails of Turkana. Og hvad synes jeg så om det? Det her, det er jo et spil i den her genre Flip and Write, eller Roll and Write, altså sådan lidt ligesom Yahtzee, kunne man sige. Der er en del spil, der har det her med at bruge kort i stedet for terninger, og det synes jeg faktisk er rigtig godt. Jeg har ikke som sådan noget imod at bruge terninger, men jeg kan rigtig godt lide det her med, at man så kan lave fordeling mellem de her forskellige kort, man kan trække, sådan så for eksempel der er 8 ørken, 7 træer og kun 4 vand osv. Det gør, at man får sådan en fornemmelse af, at det er lidt svært at komme igennem bjerge, men det er rigtig svært at komme over vand og sådan noget, så man ligesom får fordelt det anderledes end sådan en klassisk 8-side terning, hvor sandsynligheden er den samme. Samtidig så er det jo også sådan, at når man har taget alle dem, der er i det her stak kort med vand, så kommer der jo ikke nogen flere, mens en terning kan altid blive ved. Så jeg kan godt lide det her. Jeg synes faktisk, det er bedre. Og jeg synes, det her spil har sådan et godt flow. Spillerne har de her bogstaver lagt ud, og de ligger lidt forskelligt, så vi har lidt vores egne mål at gå efter. Men vi er alligevel nødt til at holde øje med de andre for at se, hvem er på vej til at tage nogle af de her bonusser, og de er ved at tage det før mig. Samtidig så er der de her souvenirs, man skal ud, eller souvenirs, hvad hedder det, seværdigheder, som man skal ud af fat i, og i starten giver de point, men når man tager den anden gang, og de ligger selvfølgelig sådan lidt, at det ikke er bare lige oplagt at gøre, så får man en ekstra sti helt gratis, så man tager en af de svære. Ja, så jeg synes, det her spil, det fungerer virkelig godt. Jeg har ikke faktisk prøvet at spille bagsiden her med den store. Det tror jeg vil gøre. Det er et lidt længere spil, hvor man har de her tre runder, hvor øen er større, der er længere imellem. Det glæder jeg mig faktisk til at få prøvet. Det fungerer også rigtig godt som et solospil, og jeg har spillet det med jeg tror, 6 personer, og jeg har spillet det med 2 personer, så det skalerer også rigtig godt, alt efter hvor mange personer man er. Det synes jeg slet ikke er noget problem. Og den har det der med, kom nu, jeg har brug for en ørken og et bjerg, og så vender man dem, og så
var det så vand og ørken. Det var bare ærgerligt, og det kan jeg rigtig godt lide i de her spil. Så alt i alt, så synes jeg, det er godt. Og jeg synes også, der er nogle ting her, som nogle gange kan være et problem i nogle spil. Det er, jeg synes, det er meget tydeligt, hvad er vand, hvad er ørken, hvad er skov, hvad er alt det her. Og det er også nemt at aflæse de her. Jeg synes, det er super godt og nemt at gå til. Og de her sværdigheder er også helt unikke og nemme at se fra hinanden. Så sådan, hvad skal man sige, måden at aflæse det på, synes jeg også fungerer rigtig godt. Så for mig er der helt sikkert thumbs up til Trails of Turkana. Det er et rigtig godt flip and ride, som jeg klart kan befale. Hvis I vil se flere videoer, kan I klikke herop. Hvis I vil abonnere, kan I klikke derop. Og ellers så må I have det så godt, til vi ses en anden gang. Hej hej.